Hej alle sammen og velkommen til den her video. Ja. Lige nu skal jeg tage ind på Movistar, og nu ringer jeg sammen med Ida. Ja. Jeg er lige på vej ind på Movistar. MSV. Har du trykket på det røde? Jeg filmer Ida. Okay. For jeg troede, du var hjernedum. Jeg har haft det før. I får lige lov til at se hende her, og den er skam, ja. Imens jeg lige skriver min kode. De kan jo ikke engang se den kode, det er en torsk. Det vil jeg. Men det kan bare lige... Det var lige, hej Julie. Nej. Stop det der, mand. Ej. Jeg havde bare en samtale med dig. Undskyld. Hej Julie. Okay, spændende. Hvordan går det? Okay, spændende, Bruna. Jeg gad alligevel ikke høre på dig. Jamen, det går meget godt. Nej. Sig bare, jeg får nogle gaver. Yay. Jeg vil også gerne have nogle gaver. Det er for alle gaver. Det er bare. Julie, Ja. du skylder mig en gave. Hvorfor? Derfor. Du giver først mig en, så giver jeg dig en. Og jeg lover det. Okay, men jeg har altså kun 300 kroner. Du kan bare give en af dine ting. Okay, 2 sekunder. Jeg leder lige efter det. Giv en gave. Hvad vil Julie blive meget glad for? Jeg skal lige finde på en god idé. I'm gonna love you. Og det ender bare med, at du får et eller andet pis, som du ikke gider have. Oh my god. Okay, hvis du ikke bliver glad for den her, så skriver jeg lidt. For jeg synes, den er okay. Det er en okay gave. Giv gave. Så har du også bare med at give mig en ok gave. Jeg skal faktisk ind og have rettet på min ønskeliste. Eller hvad er der på min ønskeliste? Nå okay, der er kun ting, jeg gerne vil have. I'm gonna love you. I'm gonna lose you. Ej, jeg vil fandme ikke lose nogen. Tak, jeg elsker dem. Selv tak. Nu giver jeg dig en gave. Håber den er god. I'm gonna love. Det lyder bare ondt på alle måder. Jeg giver en fra din ønskeliste. Spændende. Hvad finder jeg billigst? Hvad for en ønsker du mest? Det er enten... Okay, nu siger jeg bare, hvad for noget jeg ønsker mig mest. Det er enten de der første briller, der koster 350, og så er det der pandebånd, og så er det hårene. Alle hår. Men Ja, hår. du får kun én ting. Ja. Sig, hvad du allerbedst vil have. Eller allermest. Det må gerne være noget dyrt. Okay. Fordi jeg har jo mange penge. Jeg skal lade være med. Nej, jeg filmer ikke det, der skam. Okay. Lala. Så kan jeg lige kigge på den her chat her. Skal jeg lige hurtigt gøre, så skal jeg hurtigt... Jeg kender nemlig noget, jeg skal sætte på min ønskeliste, så... Se, I kan lige kigge på den her chat her. Er den ikke bare spændende? Det er jo... Jeg filmer kun vores chat nu på MSP. Hvem skrev det til? En, der hedder Eva.
Got illusions. Så Okay, bare... okay, jeg skal ikke gøre det mere. Vi skal lige finde det her smukke hår. Som jeg ved, der gemmer sig et eller andet sted, som jeg synes gerne vil have. Oh my god. Jeg skal lige se, hvad min YouTube-kanal hedder. Det har jeg lige glemt. Okay, jeg gør det sådan her. Can't stop spelling. Oh my god. Oh my god. Oh my god. God. Okay. Ja, sådan her. Jeg har ingen videoer. Ja, det ved jeg godt. Der er nogen, der skriver til mig på Skype. Link fra you. Nå, men så ønsker jeg mig allermest det der hår til siden, det der... Det brun. Det brun. Jamen, jeg vil bare gerne have det i en anden farve, men jeg kan ikke finde håret herinde. Det er mit problem er. Hvilken farve vil du have den i? Sådan... lidt den her lille farve, som jeg har i håret nu. En der hedder Eva, som der jeg har fået. Eller en der hedder Eva på MSP. Hende er jeg venner med. Ja, ikke? Hun har også Skype, og jeg er blevet venner med hende på Skype. Må jeg gerne lige tage hende med i gruppen? Spurgt? Ja, selvfølgelig. Okay. En af mine venner er med. Hun hedder Ida. Og jeg er det okay? 40 år gammel. Ja, så har jeg det her, så hedder jeg det. Eller vel hvad? Jeg hedder julia.ågaard06, hvis der er vil være venner med mig. Ida har... Ja, så der. Nu laver jeg bare et loop, jeg har fandme ikke noget ord. Hej Karoline. Nå, hun har ikke taget den nu. Hej Karoline. Hej. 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 Du ikke nær folk, Julia. Hvad? Jeg sender lige et link af min YouTube-kanal til dig, sådan, fordi du spurgte om noget. Men jeg har jo ikke lavet nogen videoer endnu, men det er jeg i gang med. Min allerførste video. Video. Min allerførste video, please like. Video. Jeg sender dig også lige. Jeg sender også i den. Video. Nej, desværre. I got that feeling. Du følger... Jeg har en kode, der er hacket. Dan. Ej, har du? Eller hvad har jeg? Jeg kigger Nå, lige. eller hvad har Selv MSP, ja. Okay, ja. Der er noget galt med dig, Julia. Der blev meget stille. Ja, det blev meget stille. Nej! Vel, hvad? Jo, det gjorde det faktisk. Juli. Bank. 949. Ja, det er det. Hvorfor ser jeg sådan ud? Hvad? Det er den, der hacker mig, der har gjort sådan, jeg ser sådan ud. Okay. Hvem har hacket dig? Du ikke? Er det... Det er mig. Venner, bedste venner, kærester.